Den vendte sig om, fordi den blev nusset. Så. Prøv at nusse den lidt. Den har Du kan nusse den lidt på maven. men den river ikke, vel? Nej, nej. Kan mor ikke prøve? Ja, moren træder på ungen. Nå står jeg og roper på ham. Den kan godt lide at lege, den der. Sorry. That's okay. Se lige. Den kan godt lide kameraet, så jeg kan på. Det er en hej. Er de ikke bare cute, mor? Fine små haler, de har, ikke? Okay, Den leger med mors hale. ja. Jeg tror, det er. Hvor er de søde, når de leger. Rev den der?